Så er jeg ude igen. Velkommen. Det er kun nummer 2-3 gange, jeg har været her på 2 år. Der er lige gået 2 ind i skoven. Jeg skal sådan set ikke... jeg skal bare hjemme igen. Henkastning af affald forbudt. Nej, det er så stadigvæk... det er stadigvæk 15 km tæt på København. Det er den der klatterpark. Det er derfor også, du kan høre nogle stemmer, der råber og sådan noget. De klatter rundt i træerne herinde. Så... jeg er altså ikke alene her. Men indtil jeg bare går hjemme, jeg er hjemme og ser Netflix. Jeg har ikke gået så meget i nærmest 2 år. Så det er fint nok det her, jeg bare lige kommer ud og går 2-3 km. Og jeg må så skifte tilbage til min gamle sko, fordi de andre gummisko der, de gnaver den ene, den der på en venstre. Den gnaver i hælen af min gummisko. Så dem kan jeg altså ikke gå langt med. Det er sådan nogle, jeg kan gå ud og tømme skraldespanden, eller lige gå ned og... hvis jeg skal ned et lige cykel ned og handle eller sådan noget. Der er ikke nogen, jeg kan gå mange kilometer, fordi det knaver min hæl. Det var så nok derfor, jeg stoppede med at gå med dem. Og der er lang tid tilbage af måneden. Det er kun den 17. oktober nu. Det er ikke kun det her måned. Jeg skal også igennem næste måned, november og december. Hele vinteren. Jeg fylder 55 år næste år, eller næste måned. Jeg skal betale en masse penge den første. Men jeg har lidt ekstra penge, mine varmepenge. Så det må jeg altså passe på, fordi jeg skal betale en masse penge hver måned, også hele næste år. Så det kunne være godt nok, at jeg bare lige har et par 1.000 kroner gemt. Så når der kommer regning for sejlklub og sådan nogle ting, så jeg har lige jeg har nogle 1.000 kroner. Altså fordi jeg har 3-4.000 kroner ekstra. Det er ikke sådan, at jeg skal gå ud og købe alt muligt. Det kunne være en god idé, at jeg bare har 5.000 på min bankkonto, så jeg har måske, når jeg har 10.000 kroner, jamen så kan jeg købe en ting til 3-4.000, når jeg har lidt over 10.000. Så bare fordi jeg har 3-4.000 kroner, skal jeg ikke gå ud og købe et eller andet elløbehjul til 4.000, så jeg har 400 kroner tilbage eller sådan noget. Det er nok en god idé. Der er ting, jeg mangler. Jeg mangler nogle sports t-shirt. Det vil jeg prøve at købe til november. Det vil komme til at koste mig 500 kroner. 2 gange 250 er 500. Så tror jeg, jeg vil bestille 2 par gummisko. Harald Nyborg, de har gummisko til under 200. Det kan også bare være, at jeg bare skal bestille 1 par. Simpelthen for at holde... udgifter ned, eller det er jo bare 1.000 kroner alene, jo. Så er der den der Train Simulator 2022, jeg måske kunne tænke mig at købe. Koster 50 euro, det er jo nærmest 375 kroner. Så der kan nemt bruge 1.000 kroner på ikke særlig meget. Nej, det er lidt kedeligt. Jeg lavede 2 videoer i dag, noget med at drikke alkohol og sådan noget. Den ene er ikke public, jeg er bare gået nu. Den ene er ikke online nu, det gør jeg, når jeg kommer hjem. Det er kedeligt, det er lidt kedeligt liv, jeg har nu, men jeg får betalt mine regninger og sådan nogle ting. Jeg får mad og sådan noget. Jeg har jo klaret, den sidste 5 år har jeg klaret den. Jeg har ikke røget 5 år snart. Hvis jeg har været fuld mange gange, det er jo ikke sikkert, at jeg ikke har røget. Yes, men det er hvad jeg har lyst til nu, og føler, at jeg har det bedst med at ikke at drikke alkohol lige nu, så må jeg jo gøre det. Fordi jeg synes ikke, at mit liv er specielt godt nu. Jeg har alle de problemer med min lån og penge og sådan noget. Så jeg synes ikke, det er tiden til at rode mig ud med en masse druk og drikke og sådan noget. Så det, hvis mit liv var anderledes, så... jeg havde en bedre økonomi og sådan noget, og måske ikke lige boet her. Jeg skal heller ikke ned på lokale værtshus i mit by og sidde og drikke. Det har jeg prøvet, da jeg flyttede til byen mange år. Det gik ikke særlig godt. Jeg har ikke lyst til, jeg skal ikke sidde dernede flere gange hver uge eller måned, bare sidde og drikke mig fuld.
Det må blive et andet sted og et andet liv og en anden gang, men det bliver måske aldrig, fordi jeg kommer måske sådan aldrig rigtig væk herfra. Så sådan er det bare. Jeg har ikke tænkt mig at, begynde at sidde og drikke lige nu alene i min lejlighed. Men jeg vil lige lave min engelske video, inden der kommer nogle mennesker. Jeg bor som sagt 15 km fra København. Der kommer mennesker her hele tiden.